Hvad så allesammen? Velkommen til Krauss FIFA, velkommen til episode 2 af min nye serie Kongens Vej til Succes, som altså er en drop-by Road to Glory. Og I har sikkert nok set episode 1. Hvis I ikke har endnu, så kan I selvfølgelig altid gå ind og tjekke den ud, der er en link i beskrivelsen. Men ja, vi skal sådan set bare direkte videre med episode 2. Vi er altså kommet til semifinalen. Og det grund til, at jeg egentlig laver sådan en lille intro her, det er faktisk fordi, at episoden er optaget sådan her for et par dage siden. Men selve introen, jeg lavede til den, hvor jeg lige sådan, ja, ligesom jeg laver nu her, lige byder jer velkommen og så videre. Det har jeg faktisk slet ikke fik optaget der på det tidspunkt. Så jeg laver lige hurtigt sådan en lille intro nu her, hvor jeg lige siger ja, goddag, velkommen til og så videre. Og det er sådan det, som jeg har lavet nu. Så ja, vi skal også bare i gang med videoen. Holdet ser ud, som det gjorde sidste gang selvfølgelig, vores helt normale starterhold. Og som sagt, vi skal bare direkte ind i semifinalen. Så ja, nyd videoen. Au, nu siger jeg bare, her kan vi se det hold, vi skal op imod her. Fuldt benyttet, de kan holde med og bange med en Aubameyang op foran der, og det er faktisk sådan set den eneste spiller på hans hold, jeg er bange for. Al hans indforms og så videre, fuldstændig ligegyldigt, men Aubameyang der foran. Au, siger jeg bare. Han er allerede igennem der med Rafael. Godt taget det der, vores målmand. Der, en lille 1-2 der, Drogba er igennem her. Skulle vi prøve en slags skud frem med venstrebenet? Bliver reddet der, skuddet igen. Bliver lige pareret ud til Jørgens Bakker til os. Der, kurs med bolden. Hvem tager løbet? Det gør Suarez der. Kommer faktisk igennem der også. Dribler ind i banen der. Sætter manden af. Dem har vi med. Harbora. Skyder på mål der, Harbora. Og gør det til 1-0 til os. Hvor er det godt opspil, det der. Harbora og Suarez i samspil der. Rigtig godt lavet og solidt sparket ind med venstre benet der. 1-0 til os. Så han så igennem der. Øj, det er godt taget vores målmand der. Der Drogba. Hvad kan han med bolden der? Den bliver lige presset ud til hvem end det var, der skulle på mål der. Øj, tæt på. Så han igennem der med Aubameyang. Øj, hvor er det vigtigt til at have vores målmand der. Der kan bolden op på starten anden halvleg her, Drogba. Med en lille roulette der. Hvad kan du, Drogba? Bliver taklet der. Fortsætter der med Suarez med bolden. En lille Berbatov spin. Åh, hvor er det tæt på. Har vi den anden omgang også? Næsten. Hvem samler op der? Harbora. Ah, pis. Der. Det er godt spillet. Hvem har vi med? Inde over. Nej, overliggeren der. Der, Drogba igen. Med bolden. Drogba, så skal den være der. Drogba, come on. Og den der, kan vi vinde den? Det kan vi faktisk godt. Drogba der. Harbora der. Drogba. My god, Drogba. Har den der, Drogba. Igen vinder den godt nok. Drogba der. Igen der. Gør det til 2-0 der. Hvem scorede målet der? Det kan jeg ikke se. Er det Suarez? Det er det ikke, nej, jeg ved ikke, hvem det er. Det er Montoya, ligner det der faktisk. 2-0 til os, og Drogba igen brænder kæmpe chancer. Ja, men Montoya der med målet, er det vist? Ja, det ligner det i hvert fald. 2-0 til os, hvor er det fantastisk. Der i Drogba afsted. Der skal han score, Drogba. Målmanden er ude, han chipper der, og den går i mål, Drogba. Han får målet. Hvor er det vigtigt. 3-0 til os der, og det ser rigtig, rigtig godt ud. Og vi er altså på vej mod finalen her. Come on. Ej, han kan ikke stadig have bolden der. Come on, han må ikke score på den der. For helvede. Godt sagt det der, jo. Godt sagt det den omgang også. Der Montoya vinder faktisk bolden. Hvem har vi med der? Ja. Vi ligger ned til Drogba der. Skal den lukkes nu her, Drogba? Drogba! Oh my god. Come on, Drogba. Really? Altså Ricardo Rodriguez der. Det er Aubameyang nu åbenbart. Skyder på mål der. Hvor det godt tager vores målmand der. Der kan vi køre kontra. Det kan vi. Strider med bolden der. Lige hvad jeg kan få den ud til ham. Ikke lad ham komme igennem der. Come on. Hvor det godt taget målmand. Nej, så er han igennem Aubameyang der. Ikke lad ham få det mål der. Oh my god. Det var tæt på, han fik scoret der.
heldigvis fremhævet stolpen. Der skal vi lige have det sidste mål, inden dommeren flørter af. Der, Drogba med bolden, lægger den af til kurs. Ikke noget energi tilbage overhovedet. Hvor er Drogba henne? Det var Drogba, der skulle ud og samle op der. Nå, okay. Fair nok, vi vinder kampen. Skræk et der, vi slår altså ham her ud i semifinalen, og vi er i finalen med det her hold her. Det kan jeg næsten slet ikke forholde mig til. Hvordan kan det lade sig gøre, at vi har klaret så godt med det hold her, men jeg klarer ikke selvfølgelig. Og her har vi altså fundet en modstander til finalen, som vi kan se her. Vi skal ind mod, hvis vi kan få det rent, tror jeg det er sådan der. Lad os se, hvad for et hold han har her. Oh god, Aubameyang igen. Og Robben er repareret foran. Damn, det skal nok blive spændende. Der, Holland samler bolden op. Suarez kan komme igennem der og skyde mål. Der er Mathias Suarez. Ja, okay. Det var ikke ligesom forventet. Montoya opsnapper bolden der. Drogba. Kurs. Oh my god. Der er Drogba. Nej. Det er Suarez med bolden ud på kanten. En lille Berbatov spin kommer igennem der også. Lille ball roll der. Skyder på mål. Bliver altså taget hans målmand der. Så det er Robben, der er igennem der. Det kan jeg ikke lide. Han er igennem der med Aubameyang og gør det til 1-0. Kom on, mand. Vi havde endda styr på ham hele vejen ned. Han mand sat dæk op, og så kommer han igennem på den der score til 1-0. Drogba opsnapper bolden der. Hvad kan han med bolden der, Drogba? Lille ball roll der. Skyder på mål. Come on. Så er han igennem der igen. Er det 2-0 der? En redning af min målmand der. Hold da kæft. Pis, så får han så på hjørnesbakket der. 2-0 til ham, og så ser det ud til at være afgjort der. Desværre. Fortjent? Ikke rigtigt. Ufortjent? Heller ikke rigtigt. Wow. Kom han lige igennem på den der? Han kom lige igennem på den der. Som om det ikke var slemt nok i forvejen. Fjernold der. Ja. Det kan ikke gøre så meget. Jeg prøvede, men 4-0. Eller 4-1 i forsvaret. Lidt svært at forsvare imod. Bare en vis smule. Come on, Drogba. Kan vi mindst ikke lige få et mål med ham? Eller en assist med ham? Strider der. Ej, hvor det. Ej, jamen alt går også bare imod os nu, altså. Strider med indlægget der. Wow, det gik næsten i mål, den der. Hold da kæft. Der så. Drogba. Come on, Drogba. Straffe? Ja tak. Come on, Drogba. Jeg kan se mig selv brænde den her. Bare fordi det ville være så typisk, som der overhovedet kunne være. Men Drogba, lad os få det mål med ham. Come on, Drogba. Oh my god. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Der. Come on, Montoya. Jeg vil have det trøste mål der. Kan vi få det med? Vi kan slet ikke score den her kamp. Det er da også bare så vildt, altså. Kan vi få den her? Nix. Så er den igennem der igen. Skal det være 5-0? Ja, det skal det, fordi at mine spillere kan simpelthen ikke hætte den bold væk. Altså ikke fordi, det betyder ikke noget. Vi har tabt ham alligevel, men come on. Damn, 5-0 der til ham. Og ja, fair play kan man sige. Han havde et bedre hold, han spillede bedre i anden halvleg. Vi havde ikke så meget at byde på. Jeg synes stadig, vi har fortjent bedre her, for vi spillede faktisk en okay kamp. Og når man alligevel tænker på, altså det hold vi havde, altså de hold vi faktisk slog ud i løbet af den kop her, jeg synes vi fortjente bedre, men fair play til ham, det var fortjent. Så ja, vi røg desværre ud i finalen her, som I kan se. Men ja, vi kan se holdet her, og præstationen i turneringen synes jeg faktisk bestemt, vi kan være, hvad man siger, stolte over. Det lyder måske lidt stort overbrug, når det bare er en FIFA-kamp, men
jeg synes, vi klarer det okay. Det eneste, jeg mangler lidt for at droppe af, jeg tror, det er fordi, han er ikke så meget kemi, og det er det, der er sådan lidt irriterende, fordi han har faktisk været utrolig dårlig for os, hvis jeg skal være helt ærlig, men sådan er det. Men ja, vi tabte desværre finalen, som vi kan se her, så skal vi altså ind og have åbnet en præmie guldpakke, som jeg jo får for at tabe i finalen her. Så lad os bare få den åbnet med det samme. Vi bruger selvfølgelig 150 FIFA points her, Harry Kane på forsiden. Lad os se, om vi kan få noget okay opgrad af vores hold med her. PC der er offensive midt, og vi får også Ryan Bertrand og Demayo der. I hvert fald tre okay fine spillere der, altså, åh ja, lad os egentlig bare få dem sat direkte ind på holdet her. Vi kan altså se det endnu en gang lige her. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi går ind og ændrer en formation til næste episode her. Vi gerne prøve en 4-1-2-1-2 her, i stedet for faktisk at sætte ham derop. Problemet er selvfølgelig, at vi kan ikke rigtig udskifte nogle spillere, fordi vi mister faktisk meget kemi af det. Men jeg tænker, vi sætter Pisse ind der alligevel. Problemet som sagt, ja, Ryan Bertrand og Demayo der. Problemet ved at sætte dem ind er, at vi mister sygt meget kemi på det, så jeg tror lige, vi vil vente lidt med det i hvert fald. Men ja, det var altså det for den her episode her. Jeg er ked af den afslutning, vi får på serien, og det er det samme, når jeg spiller footraps og taber i finalen også. Jeg er ked af den lidt negative måde, man skal ende det på, men I kender det nok godt selv. Det er lidt ærgerligt at gå hele vejen til finalen, og så bare blive fuldstændig gennemsmadret, som jeg gjorde der. Men stadigvæk, og vi fik trods alt en enkelt opgradering til holdet i hvert fald, så ja. Hvis I er nyt den her episode her, så husk selvfølgelig altid at smide et like på videoen, det betyder rigtig, rigtig meget. Hvis du er ny her på kanalen, så kunne du selvfølgelig altså gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og ja, tusind tak fordi I er med alle sammen. Og vi ses.